Ja, ej, hvor var så flot. Det var super fedt. Hun havde virkelig gjort det godt. Ja, og hun har virkelig ramt plet med den minimalistiske stil. Ja, og jeg fik billeder. Ja, virkelig velvalgte billeder. Jeg var så imponeret. Jeg har sådan lige købt en ny Jaguar. Og jeg tror også lige, jeg skal i Ingvar Poul på år. Hvornår kommer den? Hej piger. Hej piger. Det gør slet ikke noget. Vi har lige siddet og snakket om de nye kunststillinger. Ja, det er altså virkelig flot. Meget imponeret over det. Ej, det var nok... Så I den ham fyren, der kom gående forbi os tidligere i dag? Jeg forstår slet ikke, hvordan man kan være sådan. Nej. Tror jeg heller ikke. Hvorfor har man sådan behov for at skulle udstille, at man har Ja, penge? lige præcis. Ej, sådan nogle mennesker er så frygtelige. Ja, så gik han gående med sin iPhone og snakker med Jacob Arling og Poulsen. Og var han sådan en blazer? Ja, Kæft, jeg er frygtelig.